Halløj, og velkommen til en lille bitte video. I dag der er simpelthen kommet et nyt skin. Eller det kom faktisk i går, men ja, jeg optager det her i dag. Det er det her Iris skin, som jeg faktisk troede ville være sådan et Samsung skin. Ligesom Iconic. Det var mange, der havde troet på nettet. Det troede jeg også. Det blev en starter pack, hvilket er endnu bedre, for sig, så er det sådan helt vildt billigt. Og man får simpelthen Iris, så får man et grimt backbling, så det er taget af. Det hedder... Det her. Det hedder Roundabout. Som har det der cirkel der, men det andet der, det passer bare overhovedet ikke til. Så den er grim. Pickaxen, den er udmærket. Den kan jeg egentlig godt lide. Og så V-Box får man så med til. Og så, ja. Så har jeg simpelthen lige taget det her nye rap på. Det kan jeg meget godt lide. Det er sådan noget, hvad skal man skyde, og så er det sådan animated. Kommer sådan noget konfetti. Det er meget sejt. Nå. Vi spiller sammen med Fondak og Bimse. Og vi har nogle gode games. Så det får nogle clips af her. Nu er det der, det kan trække igennem bygninger. Ja, det kan trække igennem bygninger. Fucking åndssvagt. Og det kan trække igennem kornet i frenzy og i buske og sådan noget. Fucking hjernet. What? Ja, okay. Så du ved bare, hvor han er? Jeg sad i en busk i går. Gik jeg fra 200 til 0 på et halvt sekund cirka, fordi der var en anden, der var en controller. Hvad mener du? Fucking godt. Jeg håber, det der bliver nerfet. Det håber jeg også. Hej dig, du er min vagt. Ja, den nye sang, jeg har fundet på. Rigtig god sang, det er næsten lige så god som tak. Mit navn er Fondak. Jeg kan ikke huske den. Der er meget lidt af autotune i den. Ja, der mangler rigtig meget autotune. Tag det tilbage. Mit navn er Fondak. Oh my god, det var du utrolig så død dog. Jeg har to på mig, man. Ja, der er en stor afstand og kigger. De er begge to total low. Clean up. Åh, den Black Knight. Ja, yeah, Black Knight. Til højre. Ja, lige frem. Han er der løb. Du kan ramme med din shotgun, han dør på den afstand. Så vil du sige det, at jeg kan bruge min pickaxe? Jeg har lige headshot ham ud af 80. Jeg er død, så han har 20 tilbage. Han er død. Jeg headshotede ham 7 og du skal bare ramme ham med. Det er godt, du headshotter. Var det ham, er du? Healet din noob. Var det ham, er du headshotter? Jamen, så skal du lade det klirende lov lige nu. Det var han der fra Køne. Skal jeg riste, eller skal vi ikke riste? Det var han der... Jeg pickaxe ham, godt, der Bimse lige havde... Det er så sjovt, som man riste Bimse. Har du hørt om det for nok? En af de første games i det her nye sæson her, ikke? At Bimse han er dårlig? Han døde 6 gange på et game. Jeg ristede ham med en reboot van 2 gange, og revived ham 3 gange. Og så døde han til allersidst også. Hvordan muter jeg Bimse? Navn er Fondak. Synger han rigtig godt Bimse, det synes jeg. Synger han? Han sang bare lige din sang. Det er godt, jeg ikke kan høre det. Nej, min sang også. Ja. Kønne, der er sild til dig hernede. Ah, tak. Hvad med Fondak? Jeg giver mig bare resten. Okay. Det kan jeg godt høre, din noob, mand. Jeg synger dig ikke, du gjorde det. You were such a noob. I love it. Altså, nu kommer jeg til... I det næste, eller den næste kamp, vi lige kommer ind i. Ja. Her får jeg lige triple kill. Okay. Okay. Jeg elsker, hvordan vi begge holder big shield, så må give en til Fondak. Nå. Fondak, jeg har big shield til dig. Jeg har også et. Jeg har to big shield til dig. Gem den anden til en regnværsdag. Tak. Det var slet. Ning, giv mig en heavy sniper. Nej. Skal vi ikke så bare charge? Ja. Og klar kylde. Ja, vi hvor hvad med Bimse? Han skal også med. Han er lige meget, vi charger. Bimse han er decoy. Vi charger. Nej, det er jeg. Vi charger. Nu. Okay. Nu. Han tager 20 den ene. Han er død. Han er død. Åh, han er rigtig død. Han har 20 HP. Han er rigtig død. Rigtig død. Kom, vi charger. Okay, charge. Charge. Der er en, der bruger en harpoon. Åh, en knocked. Han er knocked. Ja, jeg sørger lige for, at han ikke har racet. Han er over mig at løbe. Jeg rammer ingenting. Han er knocked. Kæft, det var dårligt. Nice. Galt, vi charger godt. Ja, det er rigtig godt charger. Hvorfor er det ham deres ting af der? The best chargers in town. I dag, i går squad, så er vi altså bare, så er vi bare chargerne. Vi skal charge alt og alle, vi ser. Okay, charge. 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 Er det ikke en dans? Nej, det er cha. Never mind. det er mest voldeligste af dansen. Cha-cha-cha! Ej, det er lidt voldsomt.
Han er ramt på 60 skjold, ham der under dig. Nice. Nice. Ja, her har man også. Han nok ham, der man laser dig. Hvor er de andre? To mand over mig. Oh, han er en nok. Nice. Var det bare ham, som var over dig? Nej, der er en mere her. Okay, jeg kommer op. Han er en big pump, og han one pump mig. Jeg kommer lige ned her. Au. Der var langt ned. Vi gør, så skal vi charge. Vi skal charge den. Det er rem. Vi skal ikke tage airdroppen. Jo, man altid lige tage airdroppen først. Det er reglen. Airdrops, lamaer, men lamaer har ikke mere, så det er lige meget. Og så charge. Nej. Har de fjernet lamaer? Har du set en lama siden den sæson? Ja. Nej, det har du ikke. Jo. Nej, det har du ikke. Vi fandt en sammen. Ja, der var nogen, som sagde, at der var en lama i min video. Ja, det er, altså jeg er ret sikker på, at de er fjernet, så... Hvad? Nej, vi så sgu da en på kanten af bjerget. Oh, han... De løber nu, det var de løber i sidste nu, sæson. De løber ned ad bjerget. Åh, oh, der er mange, mand. Der er til tre personer. Du havde jo lovet triple kill, så det er jo faktisk de tre der, du nu akker. Nå, ja, det er mig. Ja. Hallo? Det er mere nok. No. Død. To tilbage. Er de alle sammen døde? Ja. Ja. Godt søgt. Ja, det var næsten de triple kill for dig. Hvorfor går de bare ned til jer? Altså, vi gik ned til dem, to be honest. Men der er de sidste to er her nu. Så er der en tilbage. Det er nok. Charge! Charging! Hvorfor vi er konet? Hallo? Bimse. Bitches. Hallo, go, Engel. Go. Nej, hvad laver I? Jeg nakker lige Bimse. Åh, du er næsten. Jeg nakker også lige dig. Jeg nakker lige alle sammen. Lad nu være! Charge for nok! Charge for nok! Charge for nok! Lad nu være! Charge for nok! Nej! Du er seriøst den værste nogensinde, mand. Du ødelægger det. Nej. Jeg vil no-scope mig, jeg kunne ikke gøre noget. Nå. Altså, fordi du hele tiden skyder på mig. Ej, det er også træls, det kan jeg godt se. Jeg havde 8 kills sådan der. Det er kraften med griefing der. Det var sgu da klart, når Kønne står og skyder på sin egen teammate. Nej, så er det da klart, at du kommer til at komme. I var oven i hinanden, og jeg skyder efter begge to. Du skal ikke have en rocket launcher igen, det kan jeg da godt sige. Det var et kill til bra. Det hedder altså bare charge. Man skal droppe alt, hvad man gør, så skal man bare charge. Okay. Må jeg så godt charge med en RPG? Nej! Du skal ikke have nogen RPG. Det er charge only challenge. Kønne må ikke have en RPG. Åh. Det må du godt, men hvis du rammer mig bare én gang, så går jeg hen til, hvor du bor og ligger en lort. Jeg ved det. Ja. Ej, det skal jeg lige huske på. Jeg fik... Hvad var det, jeg fik der? Jeg fik en achievement. Jeg ødelagde en hvad fanden hedder sådan en fugleskramsel. Det fik man en achievement med. Skide godt. Okay. Jeg tager lige genvejen herovre. Han har en genvej. What? Hehe. Han kommer ud her lige ude på mig. Hej! Hello and welcome. Der kommer hans venner nok, jeg ved. Så han har nakket. Han har nakket alt. Han har ikke engang åbnet kisten, den spade. Men altså. Ah, oh, men altså. Det er da klart, hans venner har flat ham. Ja. Det er sådan en bimse type, det er. Ja, ja. Den er grieferholdet. Men RPG og alt muligt. Ja. Nej, det er dig. Nej, det er bimse. Altså, sådan noget kunne jeg aldrig finde på for dig. Du har ikke nogen beviser for, at jeg kunne finde på sådan noget. Jeg har måske lidt beviser. Måske lidt beviser, det går da. Det kan godt være, der er en, der udgiver sig for at være mig jo. Man ved jo aldrig. Hvem i alverden gider dog det? Jamen det ved jeg heller ikke, men det kan jo være, at der er en eller anden, der ikke har noget liv, som tænker. Okay. Det er det, jeg vil med mit liv. Hvor er ham deres team? Ja. Yeah. Ej, det skulle vi have gjort. Det fandt ud af, man kunne den anden dag. Hvis du knocker en person, og så kan du shake dem, ligesom de der håndlanger der. Kan du så se, vores teammate er? Så kommer sådan en rød marker, men kun hvis de er i nærheden. Hvis de er langt væk, så kan du se dem. Så hvis de sidder i marken og gemmer sig, så kunne det være rigtig smart. Og der er en, der lige
Reefer holdet og så. Der er en, der kan tilslutte sin controller, så kan vi også se. Jeg har en controller til. Så bare lige tryk L2, og så kan du se. Det er faktisk rigtigt. Hvem virker det? Ja, det tror jeg. Skal jeg lige erklære på, at jeg lige flækker for en controller her, dreng. Så, nu kan... Eller nej, så. Sådan. Derfor, jeg forventer kæmpe carry nu. Fanden da, kunne du ikke dræbe den der? Nå, no, han var der! Hvordan reload er? Det gør jeg... Nej. Hvad er der for? Sådan der. Ja, ja. Det er det. Jeg skal måske lige skifte fra min controller. Okay, jeg har bygget noget. Der er mange. Shit. Der er fire personer. Oj, ej. Der er det, at min controller, den er ikke lige... Ej, den... Det dropper jeg. Pak på vej til mig. Den har hele tiden sagt, at den skulle komme i dag. Ja. Og så lige nu har jeg fået en besked på. Ah, det kommer i morgen. Nå, fedt. Hvad har du bestilt? Tøj. Nå, okay. En regnfrakke og en turtleneck, og så nogle nye sko. Ja, okay. Jeg er langt siden, jeg har købt nye sko, faktisk. Jeg tror, de sko, jeg har, dem har jeg haft i 3-4 år nu. What? Det har jeg sgu også. Og så har jeg et par... kommer ikke ud, eller hvad? Så har jeg et par... Jo. Men jeg bruger bare de samme sko hele tiden. Og så har jeg et par klipklapper, hvis det går helt galt. Det er altså dejligt at gå i klipklapper. Nej, prøv som gen! Fucking hell! Jeg fik ikke sammen alligevel. Kæft, han er dårlig. What? Han har fået en SMG, han kunne komme der. Ja. Ja, han ramte mig lige lidt. Tag bolden! Grib bolden for... Jeg tager den tilbage. Wuff! Wuff, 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 wuff. Ja, rap. Ej, tæt på. Kom så, kom så. Yay! De har lavet en heavy sniper lig. Hvad fanden er de i gang i? Der er sådan en her, hvis der er noget. En der kan snipe. Står der nogen stille? Har de fået airdroppet? De står bag taget. Nej! Oh nej! Who did that? Ja, nok er han deres ven over øst. Var det sjovt at stå og fødte? Jeg ved ikke om du var fødte, det er nok hans mate. Kan I ramme? Altså for nok, jeg har en APG. Nå, okay. Altså syd, det er syd. Nok en. Jeg blev også sniped lidt imens, men ja. Oh shit. Okay. Jeg læser ikke skaren. Jeg kommer. Oh, what? Yeah. Ja, okay. Jeg er selv lidt fucked her. Ja. Pop. Han havde 1 HP. Han havde 1 HP. Han bare bliver sådan tagget 3 gange, eller sådan... Af sådan en burst der. Og alle 3 skud fra ja. Det er sådan nederen, fordi så ved man bare, at de hele... Kæft, han er dårlig til at reboot om det. Ja. Så er der spæk en rush lot. Ja. Det er ikke slået for det der. Og så kommer hans mate bagved. Der var 1 sekund tilbage, og hans mate kommer løbende bag ham. Så tror han, det er en fjende, så kigger han tilbage. Og så stopper han reboot. Åh, det var forfærdeligt at kigge på. Det er det, vi døde til. Er det dig, som er her? Åh, shit. Okay, jeg er blevet til en bot. Man har lige fattet, den er nede under. Nej, der er en, der hører med en boon over mig, tror jeg. Var det ikke boon, der skød? Over dig? Ja, jeg kunne synes, jeg hørte boom. Jo, der er nogen nede under mig. Okay, jeg kommer. Ja, den er død. Han sad bare og gemte sig i hjørnet. Han er ikke engang kortet. What the fuck? Havde han boom? Han havde boom, men han har ikke taget kortet. Så har han sikkert lavet kortet ligge. Det ligger sikkert et eller andet sted derovre. Oh my god. Wow, Bim, så jeg går bare big pump for mig. Havde du ikke en foran? Jeg har en. Det var fun da. Nå, wow. Tror du ikke, det er ham, der sidder og griner? Jamen, jeg synes, det var dig, der stod oven i mig. Jeg fandt wallcourt, okay? Haaah. Og sådan er den, når man valder mig med en rocker nogen. Okay. Så står vi lige... Nej! Jo, det gør vi. Vi står lige, når du tilter, fordi at jeg har dræbt dig på en eller anden mærke. Så får nok skyde mig ned. Nej. Kom nu, får nok skyde mig ned. Sådan er det. Så godt. Jamen, det du da... Hvorfor?
Hvorfor? Se, nu står vi lige for nok. Ser du bimse? Nej, vi gør ikke. Nu står vi lige. Nope. Jeg forstår ikke, jeg er forkert. Jeg prøver bare at redde dig. Det er C4, bare lige... Ja, okay. Fik ham. Nice. Amen. Kom jeg lige fra siden der. En op en. Han er også ude her med over. Wait, what? Hvem blev han sniped af? Ingen idé. Han blev sniped af en eller anden. Au. Wow, de rammer godt. En ramte 100 dog. Nice. Hvorfor rammer de så godt? Kunne være, de her sådan en controller der. What? Okay, de snyder. 100p, de snyder. Fornøj. Det er ikke med assist. Det er ikke nødvendig sex. Selvfølgelig. Okay, jeg er nok. Der er nogen, der hacker lidt der. Fuck det. Der kommer også nogen syd for os med nades. Nogen, der kan få mig. Det bliver lidt svært. Prøv at komme over. Jeg tror, jeg skal sætte tag på. Det er lidt uheldigt. Ej, jeg tror, det er Gucci. Thank you. No problem. Der er en der. Har du noget healing? Jeg smider to minis der. Der kommer til et airdrop lige her. Og den rammer det ikke. Han er bag træet, Knock. Nice, super. Hygger I, drenge? Det er lidt hukkende. Der er nogen, der er skud. Svandler, kan du skud? Det er sygt nok ikke. Hvis der var en controller, så har han blevet ramt 50 gange. Ja. Han er snart ved at løbe sammen med Mads. Ah, fandme mange. Han død. Det er lige nice. Der er billedfart nede bag i hvert. Der er to tilbage, ja. Så må de være mod hinanden. Hvor er det connected? Ingen idé. Oppe, tror jeg. Oppe. Nå, det er Bimse, der har... Han har ramt 114. Nice. Okay. Nice. Nej. Bum. Nej, jeg tror, det var crazy fuck, du nødnede. Jeg dyttede. Nej. Og så kommer look at this boot, hey. Shake. Ui, den er fræk. Så okay, jeg sagde, du skulle kigge på, ikke? Så glo direkte ind i den. Jamen, vil du smage, så smag. Jeg har 12 nades. Det bliver rigtig godt, det her. Nu har jeg 18 nades. Jeg skal ødelægge nogle dag. 18? Ja. Jeg kaster næse på dig, Bømse. Bare lige fordi, hvis der er nogen i hovedbolder. Der er en inde i hovedet. Jeg ramte en. Snakke en. Den døde altså. Nice. Jeg vidste din næse. Kan du lige komme herind? Tak. Jeg vidste din næse, de ville være gode. Okay, fedt bloom. En skaldet. Men de er jo selvfølgelig med bloom. To skaldet. Nej, de er low back to. Det er også low. Nice. Han har ramt 300. Han rammer en 300, og det skulle jeg sige. En skalle. Kan jeg skaller alle endnu. Nice. Ramt også. Kæft, jeg skader meget for folk, men jeg får bare ingen kill. Jeg mener 130, men jeg fik ikke så. Ej, det er også voldsomt shotgun, man skader om 300. Nej. Jo.
Det er en ramme 95. Han er fodboldskin low. Ja, der er også en ramme 100. Og en anden ramme 100. 30. Okay. Kæft en big pump. Det virker. Tyk igen, han er ikke mere skjold. Ja. Der er launchpadet. De smadrer launchpadet. Fuck. Er det mod os, det der? Er vi er inde her? Nej, okay. Så skal der scrimmes. Er en helt nede. Så der ham op med en burst. Okay, han er en minigun. Skide godt. Hvordan? Han er en minigun. Hvordan rammer han? Jamen, det er bare sådan, jeg... Noget. Ja. Jeg prøver sådan, at jeg kan lige... Jeg ved ikke... Jeg tror, det er connectet for meget, men vi kan prøve. Prøv lige at pleje noget. Jamen, jeg tror, jeg har den, jeg tror, han er. Ja, nu er den. Nu. Ved du, han ikke... Jeg tror, der er fall damage. Wait, what? Og den her er grappleren. Ja, nice. den er nok. Nice. Altså jeg kunne jo... Jeg føster lige ham her, og så... Han har stort set... Han kan tage high hele tiden. Okay, jeg har ham der. Ja tak! Nice! Let's go, man! Very nice! Er du... Okay, jeg har ham der, der havde grabbed han havde ikke reddet sig selv. Det var heldigt. Puh! Ja, han nåede det ikke. Puh, ja. Jeg så den der grappler lige. Ja, jo. Så var der knocked. Very nice! Han var... Han tog... Hej, rimelig godt ham der, fordi jeg tog hej, og så var det sådan, så var jeg lige ved at sige, jeg har hej, så kom man bare lige op. Fuck. Peekaboo.